Kan ikke du banen? Ja, okay. Ja, hvis vi ikke har taget vores. Det blev varmt. Ja, det blev varmt, så jeg skulle heller ikke have taget lange bukser på i dag. Det var lidt shorts på. Ja, jeg tog uniformer, så er det lange bukser. Ja, det er også fint. Det er også på arbejde. Så nu vil det. Ja, der er det. Ja, det tror jeg også, det gør. Jeg har før tiden været 2 spor. Ja. Hvor skal du så skrive med 2 sportsvæsen? Senere på dagen. Det er også sådan, vi godt tænker os af. Så nu stopper det. Jamen selvfølgelig. Ja, I tjekker det ikke nu, for vi har gæster ombord. Det er ikke selvfølgelig. kommet til pause. Og så er det bare at trykke den frem, altså knappen fremad. Ja. Så skal vi have løs. Nu, men vi skal lige have lukket kummen der, ikke? Nu lukker. Så skal du se, så sætter vi den i gear. Så bliver den sat i gear igen. Og så når den siger ding, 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 bømmer vi ikke køre over jo. Vel, der skal jo være rødt lys. Så al trafikken stopper. Ikke? Hvad så, Inge? Du bliver lukket ind. Ja. Bare kør, Jesper. Ja. Så kan vi stå her, til vi kommer retur igen. Ja, jeg er selv i frikørt skal op og nede jo. Ja. Og det er det. Høj. Nu mens vi holder stille mig, så prøv lige at stå der, så jeg tager et billede af ham. Han står lige derhen. Skal se, du må godt på det. Så er skrevet med væggeløs. Så bare hold fast der, ikke? Væggeløs nu. Ja, jeg er lige her. Ikke? Ja, ikke bare stå dernede og vente på at komme tilbage. Ja, lige her. Nej, jeg prøver ellers at nok Jesper. Så køre videre. Står så fint lige der. Vil du herhen igen? Så meget magt har jeg. Det var bare lige den her nede om. Jeg har sådan en app på telefonen. Du er god til det. Skal vi gå tilbage igen? Det er det. Pause. Nå, tak. Ja, tak for det. Det er ikke til at undgå. Filmer du med video, eller hvad? Ja. Så går jeg bare op det her. Okay.
Men det der er åndssvagt, det er jo, at du skal sætte barnet ned. Ja, det er faktisk det er jo, at Erik han siger, at det højeste søg bare kan sidde og komme tilbage. Ja, så jeg har også fundet det her på. Hold da fedt. Hvad er der sket med den gamle genbus? Skal den køres op, eller hvad? Skal den repareres? Men kan den godt repareres? Ja, det kan den sagtens. Vi er i gang med at lave akslerne. Nå, hvor godt. Så den kommer ud og kører igen måske, eller hvad? Ja. Fedt. Jamen, den kan også noget. Den kan sin egen ting, jo. Det er jo det. Men lige nu er vi jo ret stolte af, at vi har det her yltog. Ja, men Nu skal vi lige ud og vise os. Men man kan bare ikke afprøve... nej, det kan man sgu ikke. Det må man tage. Kommer over nogle signaler til væggen. Kommer vi også til at bruge vægger løs så meget? Tænker jeg. Stiller væk i bare i toppen, hvis man tror det. Ja. Jeg gjorde det tit, når vi kørte til Lem, før der kom i til test. Så var det jo stille. Så et stykke tid før, der kom der lukkede begge hovedet, så stillede jeg bare ned på det. Men det ser ud som om, at dieselmotoren faktisk er rimelig 65 watt præcis. Ja, vi fik jo faktisk over her. Ja, det er jo ikke, at du også har helt meget på nu. Så vi snakker om, at vi ret sæt på, men ellers så skal man overveje at flytte antenne. Det der Arne for nøj, er det ikke nøj, Arne der? Jo. Nå? Jo. Ja. Jo, den er Arne til mig. Godt så, okay. Han har sendt den. Det har Lukas. Så bare gas. Ja, han vil gerne have noget motor. Ikke lige så meget gas. Det er jo lyset. Så er 3.000 ned til sådan der ikke med at stoppe. Ja, det er det. Den er problemet når optimeret. Jeg kan jo ikke se den. Jo, den har op. Men du kan ikke se det på... Jeg kan heller ikke se det på grund af plantning. Men du kan ikke se det på uromsignalet, der står stadigvæk overført til nu. Det gør godt, selvom det går ret svært. Nogle gange så virker det, nogle gange virker det ikke. Sådan. Men det er rart, at jeg ved, så vi ikke skal stive. Ja, selvfølgelig, det er klart. Det er klart. Det der er jo så svært at tage. Det er så hvad som er Thomas Lukke. Nej, bare den skød, når vi har det. Ja, det skulle det sgu. Eller sådan noget med Vilsund. Nej, så er det næste. Nej, der er jo ikke nogen af os, der er vildt. Jamen, det er det selvfølgelig. Jamen, altså helt vildt. Folkesigt, det er det så jeg har en vokset til bil på. Okay. Det er sådan lidt af hvert med, så det er jo altså det, der er mange med det.
Du kan fandme søge det på den svenske fiktionsbil. Men det er en meget god lang bane, I har her. Jeg tænker, der er ikke alle de nye statsfordeler. Nej, det er det ikke. De to hvis I sidder og har de der pause. Nykøbing. Ja. Er det dem, der styrer det her? Ja, de er styret med, som de er væk. De er heldige oplevelse. Ja, her på CBS. Okay. Så kan jeg så lave en styret. Okay. Eller det ved jeg ikke, altså. Jeg er godt nok med, hvis jeg var interesseret i det, men så kan jeg faktisk starte på CV. Det er altså. Ja, for at se, hvordan det er. Altså, signalerne, de står der i ryggen. Ja. Det gør de. Skinner har Men hvad sagde Jørgensen med vedligeholdet skinnerne? Der må være en lille smule vedligehold på skinnerne. Og hvem står for det? Ja, jeg vil stille os til, at vi har den hvert år, hvor det er at vi skal vedligeholde til skinnerne, ikke? Det vil sige, at det vil sige, at du udvikler svillerne, så er der jo det hensyn til, at det er ikke det, som er det ikke. Men det står gæsterne lige selv for, eller hvad? Ja, det er det. Hvor der er så lidt skolder ude, ikke? Der er nogle steder, der har vi sådan lidt en kunstnår, der er andre det er, hvad jeg siger, til at gøre det. Okay. Det er sådan set, hvad der får en hældelse, eller her også, at jeg har været ude i morgen. Det er godt til. Så er det sådan, at så er der nogle gør, så måske vi er over den og Jeg synes, det er godt, at der er noget, og det er jo flere med hensyn til det her. Ja, og det er sommer, vi kan køre på. Ja. Så er det bare bare. Ja. Du har ikke kørt noget for mig. Så har vi også et dødspas. Ja, kirkegården. Jeg kan få mig. Kan du også give noget? Jeg arrangerer rundt, jeg arrangerer rundt. Altså, ja, så vil jeg godt bede om tilladelse til at køre ind. Jamland arrangerer mod November Foxtrot 090-1. Det er modtaget. Jeg har tilladelse til at arrangere. Og så vil jeg godt have tilladelse til at køre fra det gamle arrangerområde 090 og ind i det midlertidige arrangerområde i Nykøbing Falster. Så jeg har tilladelse til at arrangere med Jamland og arrangere mod 090 og Nykøbing Falster og ind i mit midlertidige arrangerområde i Nykøbing Falster spor 4 skifter. Jeg ringer op igen, når vi kører. Ja, hej. Som du får. Ja. Der var en DSB-lokomotivfører, der spurgte, om du var ikke ville have et mobil i ICS-anlæg. Ja. Vi havde hørt rygter om, at det havde sådan en tablet, som var ICS. Så må jeg forklare, at det er kun til områdearrangeret. Ja, jeg har kun den håndholdte, der rangerer, eller så den håndholdte terminal, det er, ikke? Ja, der er jo ikke noget signal fra baliser eller noget som det. Nej, overhovedet ikke. Nej. Men han kan jo skrive sprogskiftene der. Ja.
Inden for hans område? Ja, selvfølgelig ikke i København fodboldbane. Men han kan ikke skyde på resten af Lyby. Nej, det er det, der er frigivet til ham. Du kan også ikke... Det er ikke så store her, ikke? Okay. Fordi det er lige på grænsen mellem det ene område og det andet område. Okay. Sportsskiftet bliver også dyrt. Det er godt, der ikke er nogen, der kontrollerer at skulle vente i den der. Ja, det gjorde jeg sgu en overgang da. Ja. Men det er jo forberedt til at gøre det i stedet. Ja, der kommer køling. Jeg tror ikke, det kommer til at ske mere. Nej, men der kommer jo køling. Ja, jamen, altså, det er klart, hvis der kommer køling nu, så kan du sagtens købe vindmænd i V-stammen jo. Det er jo ikke noget vejen for jo. Ja, eller i hjælp. Men altså, så skal de nok lige ud og klippe lidt ring. Tror jeg. Men så må du godt lige komme ud og vente lidt. Så bliver der ikke klippet nogle klassiker. Lad mig lige få bygget en første station færdig først. Ja, Og få det hele til at virke. man siger på lov. Nej, jeg er ikke. Nej. Hver gang vi skal ind på den her ord, så skal vi have tid. Jesper sidder her, han har sådan et eksempel, hvor han kan se, hvordan sportshuset og sådan noget. Og det område, vi har tidligere til at køre på, så kan man faktisk skrive sportshuset. Så det er meget smart. Så det koster også en lille kursus. Så det vil så sige, nu er vi inde i det midlertidige rangerområde, ikke? Ja. Det er det. Det er det. Og det vil så sige, det er her, hvor du med hjælp af din håndholdte terminal rent faktisk kan dreje det skifte, så du kan overspore 5 for eksempel. Hvis du har tilladelse til det. Ja. Men jeg kan ikke begynde at dreje skifte ud mod spor, som jeg har til rådighed. Nej, selvfølgelig ikke klart. Det siger sig selv. Det Det er afløst. Men Claus, hvor store skal de jo fugtige om? Det er jo, vi har jo faktisk fået lov til at overtage lejemålet på remisen derovre. Så Ole kommandoposten derude. Nå, den gamle vil sige. Ja, den gamle, det var nok ikke for os. Der er gamle, nu er sportsstationen smadret, men vi kan se, men så vil vi faktisk køre derover. Ja. Og så står der grænsen. Så vil vi tale om, at vi kan vores maskinproduktioner herinde. Ja, Er det spor 4? Jo. Nå, det er 30, så kan 30. Altså, der er ikke øjser, der er reklamer for, der er ikke skygge. Ja. Man kan mærke, at ventilationsanlægget giver altså ikke ret meget lyd. og jeg læste noget fuldstændig. Ja, og så meget Så. Tak for turen. Ja.